Vanddråben. Du kender da sagtens et forstørrelsesglas. Sådan et rundt brilleglas, der gør alting 100 gange større end der. Når man tager og holder det for øjet og ser en vanddråbe ude fra dammen, så ser man over tusinde underlige dyr, som man ellers aldrig ser i vandet, men de er der, og det er virkeligt. Det ser næsten ud som en helt tallerken fuld af rejer, der springer mellem hverandre, og de er glubende, de river arme og ben og ender og kanter af hverandre, og dog er de glade og fornøjet på deres måde. Nu var der engang en gammel mand, som alle folk kaldte Krible Krable, for det hed han. Han ville altid have det bedste ud af enhver ting, og når det slet ikke ville gå, ja, så tog han det med trolddom. Nu sidder han en dag og holder sit forstørrelsesglas for øjet og ser på en vanddråbe. Den var taget ud fra en pyt vand i grøften. Nej, hvor det kriblede og krablede der. Alle de tusinde smådyr hoppede og sprang, trak i hverandre og åd af hverandre. Jamen, det er jo afskyeligt, sagde gamle Krible Krable. Kan man ikke få dem til at leve i fred og ro og være passe sit? Og han tænkte og tænkte. Men det ville ikke gå, og så måtte han trolde. Jeg må give dem kulør, at de kunne blive tydelige, sagde han. Og så hældte han ligesom en lille dråbe rød vin i vanddråben. Men det var hekseblod. Den allerfineste slags til 2 skilling. Så blev alle de underlige dyr rosenrøde over hele kroppen. Det så ud som en hel by af nøgne vildmænd. Hvad har du der? Spurgte en anden gammel trold, som ikke havde navn, og det var det fine ved ham. Kan du gætte, hvad det er? Sagde Krible Krable. Så skal jeg forære dig det. Men det er ikke let at finde ud af, når man ikke ved det. Og trolden, som intet navn havde, så igennem forstørrelsesglasset. Det så virkelig ud som en hel by, hvor alle mennesker løb om uden klæder. Det var gysligt. Og endnu mere gysligt at se, hvor den ene puffede og støttede den anden, hvor de næppede sig og nappede sig, bed hinanden og trak hinanden frem, hvad der skulle være nederst, skulle øverst, og hvad der var øverst, skulle nederst. Se! Se! Hans ben er længere end mit. Baf, væk med det. Der er en, som har en lille knop bag øret, en lille uskyldig knop, og den piner ham, og så skal den pine mere. Og de hakkede i den, og de trak i ham, og de åd ham for den lille knops skyld. Der sad en så stille som en lille jomfru, og ønskede alene fred og rolighed. Men så skulle jomfruen frem, og de trak i hende, og de sled i hende, og de åd hende. Det var ordentligt morsomt, sagde trolden. Ja. Men hvad tror du, det er? Spurgte Krible Krable. Kan du finde ud af det? Ja, det er da godt at se, sagde den anden. Det er København eller en anden stor by. De ligner alle sammen hverandre. En stor by er det. Det er grøftevand, sagde Krible Krable.